Hvis man står i sit arbejdsliv og har mod på noget mere, man føler måske, at man mangler det, der skal til for at kunne åbne de næste døre, så tror jeg helt sikkert, at HD-uddannelse, og især en HD-uddannelse i organisation og ledelse, kan være et rigtig godt springbræt. Jeg hedder Ronny Damgaard. Jeg er ansat i Kerteminde Kommune som projektleder og har ansvaret for vores digitaliseringsprojekter. En ting er, at man både er blevet styrket fagligt, men også personligt. Og især også med det aspekt af at kunne have mange bolde i luften samtidig. Jeg hedder Simon Brun, og jeg arbejder som channel manager hos Alfa Laval. Noget af det, jeg har været særlig glad for på uddannelsen HDO, det er anden del, hvor det er, at jeg kommer på den specialiserede retning i forhold til mine egne interesser. Det er især strategisk ledelse, det er organisationsudvikling, fag som beslutningsproces og forhandlingsteknik. Jeg har jo fået en enorm ro og også en viden i forhold til, at når jeg skal løse mine opgaver, at jeg føler mig sikker. Men jeg har også fået nogle gode relationer, studiekammerater. Så rundt omkring, kan man sige, selve uddannelsen, er der også et netværk, som jeg har fået med derfra. Jamen, jeg valgte at læse en HD i organisation og ledelse for at udvide mine kompetencer og min viden. Helt konkret så bruger jeg studiet i den forbindelse, at jeg arbejder med strategi. Det kan også være, når jeg arbejder med projekter, og især også, når jeg arbejder med kulturer på tværs af landegrænserne rundt omkring i verden. Vi tror ikke på, at noget på den jord ikke har en årsag. Vi ved, at alt har en årsag, og det er det, vi arbejder med, når vi analyserer virksomheder, brancher og markeder. Jeg hedder Søren Brink, og jeg er ekstern lektor på Syddansk Universitet. På Syddansk Universitet på HD-uddannelsen, som skal understreges af en universitetsuddannelse, der lærer man på de 4 år at arbejde med perspektivflytninger. Vi træner de studerendes færdigheder i at arbejde på forskellige niveauer, strategisk, taktisk og operationelt niveau i organisationer, i brancher og i markeder. For på den måde at, hvad skal vi sige, give dem til at tænke ud af boksen i forhold til det tema, vi nu snakker om på det givne tidspunkt. Du bliver dygtig til at lave analyser, du bliver dygtig til at lave processer, du bliver dygtig til at løfte ting op på et strategisk niveau, og du bliver dygtig til på den måde at kunne skabe det, der kræves for at have et kvalificeret beslutningsrum. Du investerer i din fremtid, i din egen fremtid, i din egen karrierevej ved at tage en HD-uddannelse. Jeg synes, hvis man har mod på det, synes jeg, man skal give det et skud og prøve det af. Men man skal også vide, at det kræver noget tid, og det kræver noget engagement, og man skal virkelig prioritere det, hvis man har et arbejde samtidig. Det, som de studerende bliver skarpe til, det er det, der hedder et form, man kan kalde det et early warning. De ser tingene, inden tingene sker. Et early warning, som enhver virksomhed burde tage med kyshånd og implementere i organisationen. Jeg fortæller altid de studerende, du skal ikke gøre noget for min skyld, du skal gøre det for din egen skyld. Det er dig, der skal have skabt læring og have kompetencer til vækst. Hvis de får lige så meget ud af det, som jeg får ud af det, så har vi skabt et godt koncept. Og det tror jeg, vi har med HD. Det er i min optik Danmarks skarpeste erhvervsøkonomiske uddannelse.